der er jo virkelig nogle karakterer her, blandt andet min nabo obersten. Han har boet her i Istedgade siden også i Eskildsgade, men siden 71. Og han er han er jo fantastisk. Han har været med op juleaften hos min mor også. Så han er et eller andet sted, hvor vores lille oberst, ikke? Han er vores maskot her. Han hjælper os med at feje nogle gange, når han går over skole, ikke? Og så kan han spise her hver dag, ikke? Det er den aftale, vi har. Og det er vores nabo, altså. 75 år gammel og pensionist. Men han er simpelthen ude af døren konstant. Og taler med alle og drøner rundt i sin militæruniform og opfører sig mærkeligt. Og det er bare fantastisk, altså. Og jeg havde jo en god... han blev faktisk en ven, Bent, som boede i Karen. Og som sådan en folkepensionist. Og det blev til et venskab, altså, som fuldstændig uventet, at jeg skulle blive ven med sådan en. Altså, det ville jeg aldrig kunne forestille mig. Det var sådan en, man måske hilser på en dag en gang imellem, ikke? Så jeg synes, mit liv er blevet meget rigere, og jeg mener det faktisk så voldsomt, som jeg siger det. Jeg synes, mit liv er blevet meget rigere, efter jeg er kommet her. Og det er ikke på den der måde med, at det er så spændende at kunne tale med alle mulige mennesker, men det er bare den der interaktion, der har været, og samtalerne, og følelsen af at være en del af en landsby.